Højbedsmulden, den skal du bruge, hvis du skal anlægge et højbed. Eller en krukke eller et eller andet bed, som du skal sætte op fra jorden af. Den indeholder noget muljord, som er rigtig fint sorteret, og så er der noget kompost i, som vi også laver ved shampoo. Så lidt sand i os. Men det er en rigtig god jordblanding til faktisk langt de fleste planter. Krydderurt og blomster. Og faktisk kan man også sætte sådan nogle fine træer i, hvis det er det, man vil. Så skal du anlægge sådan et højbed, der skal holde godt på fugten og tilsætte noget organisk gødning, så er det den her, du skal vælge.